kom. Kom så bare. Jeg ved altså ikke. Kom nu. Er du sikker på det her, Troels? Ja, nu kører det. Ja, kom bare. Den her økse, den har været brugt ved den sidste henrettelse i Danmark. Vi har fået lov til at få den i hænderne i dag. Og vi skal teste, hvor skarp den er. Og så skal vi også undersøge, hvor præcis den er, at den huggede hovedet af mennesker. Hej, Anne-Katrine. Hej. Jeg kommer med den her økse, og det er jo i virkeligheden jeres. Den er enormt tung. Ja, det skal den være, fordi den fungerer ikke som... Det er ikke sådan en brændeøkse. Det er lidt mere som en guillotine, faktisk. Fordi man holder den i... Man holder skaftet i den ene hånd, og så holder man... Ja, sådan deroppe. På den her. Ja, sådan så den får noget kraft på, når den falder. Ja, sådan her, cirka. Og så slipper man. Og så slipper man med den hånd der, sådan så den suser ned. Og der skal jo være noget tyngde i. Og den sidste henrettelse i Danmark, det er altså her i 1892, ja. Hvor Jens Sejstrup, han hugger hovedet af Jens Nielsen. Ja, og vi har skafottet, som blev brugt til henrettelsen sammen med øksen. Og man kan faktisk også se, at der er altså, mærker fra øksen, der er hakket ned i skafottet. Må jeg prøve lidt? Nu hedder det jo testhistorien. Ja. Ja, det må du gerne. Hvordan, du er nødt til at vejlede mig her, for jeg aner ikke, hvordan... Jeg har ikke prøvet at blive henrettet. Ja, men altså, man ligger på maven, og så kan du se, at der er ligesom et indhug her, som er til hagen. Og så bare ned. Og så, for at man ikke skulle rejse sig op, så er der de her bøjler, hvor at de så bliver sat fast her. Og så har du ikke kunne rejse dig op, og så har skarpretteren også vidst, hvor at han skulle hugge. Jeg tænkte lige, det var ligesom at ligge på en sådan massagebræt. Det føles lidt sådan. Er det dejligt? Og de her to javertusser af træ, der har lige mit hoved. Hvad er det? Det er til at holde hovedet. Ja. Altså, når du falder af? Ja. Vi ved, at 10 år tidligere, der var Sejstrup på arbejde, der ramte han skulderen i stedet for. Ej. Det blev påstået, at han var fuld. Det ved vi ikke, om han var. Det var udenfor, og der var sne. Ja. Sejstrup sagde, at han gled, så det kan også godt have gjort, at det har været svært for ham. Ja, og så er det først tredje gang, han fik hugget hovedet. Ej, mand, det må være ledet at ligge her. Vil du gerne op igen? Ja, Nico, nu du spørger, så kunne det faktisk være. Kan du hjælpe mig skal op? Skal du nå til op? Det er sjældent, nogen lige forlader en... Ja, det er ikke så tit, man har rejst sig op igen. Hvorfor mente man, at det her det var en god måde at henrette på? Det var jo noget, man faktisk havde diskuteret meget, inden Jens Nielsen blev henrettet i 1892. Ja. Fordi det netop var gået galt 10 år før. Men man mente simpelthen, at det var den hurtigste måde og den mest sikre måde at henrette på. Ja, fordi det er jo det, vi lidt drømmer om at teste med den der økse. Ja. Det er, hvor præcis den faktisk er. Altså, jeg er ikke så glad for, at vi tester den her. Nej. Men heldigvis så har vi en kopi. Ja, fedt. Og den må du gerne teste. Jeg har aldrig været til sådan en henrettelse før. Er der noget specielt, man skal være opmærksom på, inden man... Jens Sejstrup, som skulle svinge øksen, han havde pænt tøj på, fordi det, altså, det er jo en alvorlig ting. Det er et menneskeliv, man skal tage, og han handlede på vegne af staten. Hvad siger du til tøjet? Det ser rigtig pænt ud. Er det okay? Og med hvide handsker også. Ja, det synes jeg. Og det var simpelthen et sted som det her, altså, at det foregik? Ja, og så var der publikum. Der var 200 fanger, som har stået her i nord og i syd og kigget ud gennem vinduerne. Ja. Så fordi det var til skræk og advarsel, hvis de ikke opførte sig ordentligt. Skal vi ikke prøve at få lagt Jens Nielsen op så? Jo. Vi har taget den her med, og ligner jo ikke rigtigt, men... Vi giver i hvert fald ideen om, at man hugger i noget. Og her ligger jo så den her kopi. Åh, den er faktisk lige så tung. Tror du, det går godt? Jeg tror, du skal løfte den ret højt for at få vægten på den. Er I klar? Ja. Ej, fuck. Undskyld. Det var kun lige... jeg tror faktisk, jeg ramte ned i hans skulder eller hans hals. Eller sådan. Jeg tror, at man skal stå sådan her. Det kræver nogle armmuskler. Ah, den kommer derover igen. Det er anden gang i skulderen. Ud af tre mulige. Ja. Shit, mand. Det er faktisk ligesom Sejstrup i 1882. Ej, så... jeg troede, jeg kunne gøre det bedre. Du har ramt lidt skævt. Ja. Det har du. Okay. Skal vi prøve igen? Klar igen. Ja. Ej, fuck. Nej, så hvis det nu havde været rigtigt, så havde du jo ramt i skulderen, ligesom Sejstrup gjorde. Så man kan faktisk godt forstå, hvorfor det var så svært for Sejstrup at ramme rigtigt. Jamen, jeg ved ikke, om det er, hvis man er højrehåndet, om den så kommer længere den vej derover eller... Så den måde er det virkelig godt at få testet. Ja, men er det... Altså,
Det virker ligesom om, at når jeg hæver den meget, så er det jo selvfølgelig sværere at ramme. Ja. Skal vi ikke prøve at tage en mere? Kan prøve den sidste gang? Ja, jeg synes. Må jeg blive ved med at stå og hugge lidt sådan noget? Altså, vi lukker snart. Gør I det? Hvis du bare lukker efter dig. Det er faktisk rimelig bitter, det her. Ej, ej. Altså, vi skal jo finde, altså, målet er jo at prøve at finde ud af, hvordan han har gjort det, ikke? Jamen, jeg tror faktisk, jeg vil have den nu. Men det er altså ret sjovt at prøve at finde ud af nogle nye ting, og det er ligesom om, at den, ja, man måske skal stå på en anden måde, eller hvad? Kan vi så prøve at køre den siden til?